samen met God. Kijk eens zeebaar en vang met God. Ga die mee en dag met God. Kijk die kaart die onmoeilijke. Samen met God. Er is til givet sig med God. Kan vi være helt trygge af Gud. Er der sejr at få med dig. Sammen med Gud. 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 Kan vi se vejen frem med Gud. Tilgivelse med Gud. Kan vi være helt trygge af Gud. Er der sejr at få med dig. Sammen med Gud. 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 Yeah! Men det var sidste gang, vi skulle synge den, var? Ja, nu er det jo den 7. søndag, altså det sidste afsnit i den her søndag. Jeg glæder mig sådan til at høre slutningen på historien. Det er vildt spændende. Ja, det er jo finaletid i historien. Hvad slutter det med? Hvad sker der? Jeg er godt nok spændt. Det kilder lidt i maven på mig, så jeg er spændt på det. Ja, så lad os komme i gang, ikke? Jo. Dorte, hun er klar, og vi er klar. Så nu skal vi høre det sidste afsnit. Yep. Sammen med Gud. Så er vi nået til sidste afsnit af Amos og Rebekka. Så skal vi høre, hvordan det hele det endte. Og det her afsnit, det hedder Sammen med Gud, der oplever vi sejr. Rebekka, råbte Amos. Er du klar? Vi skal gå nu. Ja, råbte Rebekka glad. Jeg er klar. Alt er pakket ned i de to sække her. Har du pakket teltet sammen? Ja, sagde Amos, da han kom hen til Rebekka og tog hende i hånden. Kom nu, så går vi. Vi skal over Jordanfloden. På den anden side af floden slog de alle sammen lejr. De var spændte på, hvad der nu skulle ske. En af Rebekka og Amos gode venner kom hen til dem. Har I hørt, at der har været to spioner inde i Jeriko? Spurgte han. Nej, sagde Amos. Hvornår? Det var mens vi var på den anden side af floden, sagde han. Så de kæmperne, spurgte Rebekka. Nej, sagde han. Men de var lige ved at blive fanget af Jerikos konge. Rebekka så forskrækket ud, sådan rigtig fanget. Ja, sagde vennen. De kom hen til et hus, hvor der boede en, der hed Rabba. De fik lov til at bo der, mens de spionerede. Men så fik kongen at vide, og så sendte han nogle af sine folk hen for at fange dem. Jamen, hvordan slap de så væk, spurgte Amos. Jo, ser du, sagde vennen, Rahab. Hun havde henne ved købmanden hørt nogle kvinder snakke sammen om, at der var nogle spioner, som kongen ledte efter. Og så skyndte hun sig hjem for at gemme dem under noget hør, som lå oppe på hendes flade tag. Wow, sagde Rebekka. Hun er godt nok modig. Ja, og klog, sagde vennen. Da kongens mænd kom, sagde hun nemlig til dem, at spionerne havde været der. Men hun vidste ikke, at de var spioner, og derfor havde hun lukket dem ind. De var dog hurtigt gået igen, for de ville nemlig ud af byen, inden bymuren lukkede. Og så skyndte kongens mænd sig ud for at lede efter dem. Nå, nå, sagde Amos. Hvordan kom spionerne så ud af byen? Jo, sagde vennen. Det var så heldigt, at Rahabs hus det var bygget sammen med bymuren. Og så
fik hun fat i et reb, og så kravlede de ud af vinduet og gemte sig oppe i bjergene i 3 dage. For det havde Rahab sagt, at de skulle gøre. Og fordi hun havde hjulpet dem, havde spionerne lovet hende, at hvis hun hængte en rød snor ud af vinduet, så ville der ikke ske hende noget. Og ved hvad, fortsatte vennen med glæde. Rahab fortalte, at folket, der bor i Jeriko, er rigtig bange for os, for de ved, at Gud han var med os hele vejen igennem ørkenen. Jep, sagde Amos. Det er godt, vi har Gud på vores side. Ellers så turde jeg godt nok ikke kæmpe imod den, når vi skal indtage byen. Et par dage kom der besked fra Josva. For Gud havde nemlig fortalt ham, hvad de skulle gøre for at vinde sejr. Alle mænd, der har våben, skal sammen med 7 præster gå rundt om Jeriko 1 gang hver dag i 6 dage. Og præsterne skal blæse i deres vædderhorn, mens alle de andre er helt stille, sagde han. Amos var ved at gøre sig klar, for han var nemlig en af dem, der skulle gå rundt om Jeriko, fordi han havde våben. God tur, sagde Rebekka. Det skal nok gå, for Gud han er jo med jer. Efter 1. dag kom Amos hjem. Åh, det er godt nok svært at være stille en hel dag, sagde han. Og Rebekka hun grinede. Nå, ja, selv mænd kan have svært ved at være stille, hva? Amos grinede også. Ja, men når det er fordi Gud har sagt det, så er det altså okay. Forresten, så jeg en rød snor hænge ud af et vindue, så det må da være der, Rahab bor. Ja, det var da godt, hun hjalp spionerne, sagde Rebekka. Så må I huske, hvad spionerne har lovet hende. Ja, sagde Amos. Det er vigtigt, at der ikke sker hende noget. Næste morgen var alle klar til at gå igen. I 6 dage gik de hver dag rundt om Jeriko, uden at sige noget. Og Amos, han syntes, det var vildt spændende. Men han glædede sig nu også rigtig meget til den 7. dag. Rebekkas øjne strålede. Amos, sagde hun, det er den 7. dag i dag. Må Gud være med jer. Jeg er så spændt på, hvordan Gud han vil give os sejren. Og det er altså også, sagde Amos. Og så skyndte han sig selv hen til de andre for at gå en 7. gang rundt om Jeriko. Sådan som Gud havde sagt, de skulle. Efter den 7. gang råbte Josva. Råb til Gud, for han vil give os byen. Og Amos han råbte alt, hvad han kunne, sammen med alle de andre. Og så lød der pludselig et mægtigt brag, og hele Jerikos mur styrtede sammen. For nu havde Gud givet dem den første by, og resten af landet ville de også få. Det vidste de, for sammen med Gud ville de få sejr. Det var slutningen på Amos og Rebekka, der sammen med Gud kunne gøre det, de gjorde. Og jeg synes, det var helt vildt at tænke på, at et råb, det kunne gøre, at en mur faldt sammen. Men det var jo nok, fordi det var Gud, der fik muren til at falde sammen, og fordi de gjorde, som han havde sagt, at de skulle gøre. Og det er nemlig det, det handler om. Når vi gør, hvad Gud han siger, vi skal gøre, så kan Gud hjælpe os med alt. Så det var slut for historien i dag. Sammen med Gud. Nu er vi kommet til den sidste kreer. Åh, det var godt nok en spændende historie. Men nu, I så nogle æggebakker under historien, som en mur. Men man kan jo også bruge æggebakker til nogle andre ting. Så jeg tænkte på, at vi skulle lave et hjemmelavet spil. Meget enkelt. Hvis du har en æggebakke, så kan du bruge den. Så skal vi have brugt nogle tusser. Vi skal bruge en saks og tape og noget papir. Her er det bare almindeligt hvidt papir. Og så har jeg tegnet med nogle farver, sådan nogle striber ned. Man kan selv vælge, hvad for en farve, fordi man kunne være forskellige hold. Så skal vi have klippet en ud, og så skal vi bruge noget tape til at lave en bold. Vi skal lige finde os den her. Se, æggebakken er, kan I huske det der, når man er ude om sommeren, og man kaster de der ringe, og man får forskellige point. Det kunne man også godt lave med æggebakker. Så kunne man sige, at det store her, hvor der ikke er noget, det kunne være 1 point. Og så kunne det her være 2 point. Og 3 point.
4 point. Ja, man må selv vælge, hvor mange point. Det kan også være 20 eller 30. Hvad man lige har lyst til. Og så skal man også have lavet en kugler. Så tænkte jeg bare, så kunne vi lige klippe her. Det er den lyserøde. Lyserød, det er en dejlig farve. Så. Og så skal man bare rulle meget enkelt. Se, nu har jeg nogle tip. Jeg ved, at børn elsker tape. Det kan jeg også godt lide. Og ved du hvad? Vi skal have rigeligt af tape. Ligesom rigeligt med smør, skal vi have rigeligt med tape. Så kan man lave sin kugle. Og når man synes, nu har man fået tape nok, så tager man lige en saks. Og så har man faktisk lavet sin første kugle. Man kan også vælge at lave, og så kan man lave flere. Kan være, at du har nogle søskende derhjemme, så kunne I være i hold. Og så kan man så vælge på afstand, hvor langt det skal være. Og så skal man kaste ned, og så skal man se, hvem der får flest point. En meget enkel og en ny spændende leg, man lige kan lave derhjemme. Se, det var lige Krea denne gang. Sammen med Gud. Så er vi kommet til bibelverset, og nu har vi haft det nogle gange efterhånden. Og jeg tror, der er nogen af jer, der måske kan det udenad, eller måske kan noget af det. Vi har fundet bibelverset i Bibelen, og det er her, vi finder alle de gode vers, der kan hjælpe os, når vi måske er bange, eller hvis vi er rigtig glade, eller hvis vi har brug for hjælp til noget, så kan vi finde vores bibelvers, og så kan vi sige dem og bede dem ud. Det kan man faktisk godt gøre. Jeg synes, vi skal læse bibelverset, som vi har haft. Det står i Josva-bogen, kapitel 1, vers 9. Og jeg har faktisk snydt lidt, så jeg har allerede slået op på det. Men jeg vil læse det op herfra i dag. Og der står jo, stå fast og vær modig. Vær ikke bange eller frygtsom. Husk, at jeg er Herren din Gud, og jeg vil hjælpe dig med alt, hvad du skal gøre. Måske var der endda nogen af jer, der kunne sige det sammen med mig, da jeg læste det op. Det er nemlig godt at kunne det udenad. For Gud, han vil hjælpe os, og han vil være der, når vi har brug for ham. Så det skal vi huske på. Nu skal vi synge den her sang, der hedder Tag min hånd. Tænk, at vi kan tage Guds hånd. Det er simpelthen fantastisk. Tag min hånd, tag mig med, fyld mit hjerte med glæde og fred. Led min fod på din vej, lad hvert hjerteslag tilbede dig. Tag min hånd, tag mig med, fyld mit hjerte med glæde og fred. Led min fod på din vej, lad hvert hjerteslag tilbede dig. Uden dig gik mit hjerte. Vi afslutter børnekirken på den her måde. Men var det ikke sejt, det vi hørte om? Sejr! Jo,
Jeg synes, mand, det var da bare vildt, det der. Ja. Super sejr. Det er det bare. Der er sejr, når vi stoler på Gud. Så er der alt muligt. Det var helt vildt, at muren væltede. Synes du ikke? Jo, mand. Jeg blev næsten helt forskrækket. Jeg tænkte, kan sådan en mur godt nok vælte? Men det kunne den, når det var Gud, der gjorde det. Alt kan lade sig gøre, når det er Gud. Det er vildt spændende. Ja. Ja. Men hvor er det altså trist, at det er sidste gang, at vi har børnekirke på den her måde, hva'? Ja, men det har været så dejligt at være sammen med jer. Det ej, jeg har bare været så glad. Ja, ja. Det har jeg altså også. Ja. Skal vi ikke bede en bøn? Og takke Gud for alt det, han gør, og det, han kommer til at gøre. Er I klar? Så lad os bede. Tak Gud, at du er med os. Og igennem dig, så er alt det muligt. Intet er umuligt for dig. Ja, tak, at du sendte Jesus til os. Så igennem det og igennem korset, så har vi alt mulighed for at være glade, raske, at der intet skal ramme os. Jeg takker dig. Også Gud, at vi kunne være sammen. Hver for sig. Jeg takker dig, at du har passet på os. Jeg takker dig. I Jesu navn. Amen. Amen. Det her, det var jo sidste gang. Ja, sidste gang er de 7 søndag. Det har været en fornøjelse, ikke også, Carlos? Jo, det har været super fint. Ja. Men nu er det tid til at sige farvel. Og tak for den her gang. Så ha' det godt. Farvel. Farvel. Sammen med Gud kan vi se vejen frem. Med Gud har vi mere end nok. Med Gud kan vi gøre det umulige. Sammen med Gud er der tilgivelse. Med Gud kan vi være helt trygge. Med Gud er der sejr at få med dig. Sammen med Gud. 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 Kan vi se vejen frem med Gud. Har vi mere end nok med Gud. Kan vi gøre det umulige. Sammen med Gud. Er der tilgivelse med Gud. Kan vi være helt trygge, Gud, er der sejr at få med dig. Sammen med Gud, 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 sammen med Gud. Sammen med Gud. Sammen med Gud. Sammen med Gud.